Kære virksomheder, arbejder I med ESG? Begreber som ESG, Scope 1, 2 og 3, CSRD og EU's taksonomi kan godt virke uoverskuelige. Men vil I gerne stå med en færdig udarbejdet ESG-nøgletalsrapport i hånden, så lidt med her. Ved at bruge CMS får I nøgletal for jeres faktiske udledninger og reduktioner samt sociale og ledelsesmæssige forhold. CMS har gjort opgaven omkring ESG-rapportering nem at udføre og dokumentere for jer som virksomhed. Ved at bruge CMS vil enhver virksomhed selv kunne lave disse nøgletal, uden at der skal bruges unødige penge og ressourcer på at rekruttere assistance udefra. Med CMS er bæredygtighedsrapportering gjort nemt. CMS udregner på faktiske mængder. Det giver et mere korrekt resultat i CO2-aftrykket, da mængder ikke er variable som valutaer. Der er også kildehenvisninger på samtlige udregninger. Ligesom et økonomisk regnskab, så skal jeres revisor revidere jeres registrerede mængder i jeres ESG-nøgletal ved regnskabsafslutningen. CMS har unik revisoradgang, hvor revision er gjort enkel og derved hurtigere gennemgået. CMS tilbyder både en ESG- og LCA-beregner. CMS kommer både i dansk og engelsk version. Vi har selv stået i udfordringen af at skulle lave en ESG-rapportering. Ud af dette arbejde og udfordringen derved, har vi lavet platform CMS. Derfor CMS, lavet af en virksomhed til virksomheder. Er du nysgerrig og vil gerne vide mere, så tag et kig på vores hjemmeside cms.nu og tøv ikke med at kontakte os ved nogle spørgsmål.